Det er jo noget, jeg selv laver, så jeg håber, at folk de kan lide det. Ja, det går galt. Jeg er kæmpe fan af Fyr og Flamme. Min drøm vil blive opfyldt, hvis I vil komme og sige hej til min konfirmation. Åh, i dag der skal jeg bage to ud af de tre kager, som vi skal have til dessert til min konfirmation. Og en af de kager, det er den her, som er sådan noget brownie. Og så skal vi starte med smelt smør og chokolade i en skål over vandbad. Jeg vil gerne konfirmeres, fordi jeg tror, det bliver en vild dag og en fed dag. Og forhåbentlig få en masse gode minder med min familie og venner og sådan noget. Grunden til, at jeg har valgt, at jeg selv skal bage, det er fordi, at jeg synes, det kunne være sjovt. Altså fordi, jeg godt kan lide at bage. Så er det egentlig bare... Det er faktisk min allerførste gang, jeg laver den. Nu der skal jeg lave kokostoppe. Dem har jeg prøvet at lave før. Og så skal det bare mixe sammen. Jeg gætter bare lidt og håber, det bliver godt. Det er en lille smule nøjeren, men altså, det skal nok blive godt. Håber jeg i hvert fald. Ja, det går galt. Måske lige lidt vand. Jeg håber, at folk kan lide det, og at det bliver pænt, og som jeg har forventet, det skal være. Det er lidt hårdt. Der er ikke så lang tid tilbage. I dag der skal jeg til Fyr og Flamme-koncert sammen med min mor. Jeg er kæmpe fan af Fyr og Flamme, og mit største ønske er, at de kommer til min konfirmation. Konfirmationen er en virkelig stor dag for mig, fordi at det sker kun én gang i hele mit liv, og jeg vil bare gerne have det til at være helt perfekt. Det her det er det brev, som jeg jo har tænkt mig at give dem i dag. Det, jeg er mest nervøs for i dag, det er, at Fyr og Flamme de måske ikke tager imod mit brev. Kære Fyr og Flamme, jeg er virkelig en af jeres største fans. I må aldrig stoppe med at lave musik. Min drøm vil blive opfyldt, hvis I vil komme og sige hej til min konfirmation. Bedste hilsner, Johanne. Er du spændt? Ja. Jeg vil rigtig gerne komme til koncerten tidligt, så jeg kan få lov til at stå forrest. Så føler jeg, at Fyr og Flamme måske lægger mærke til en. To af de der glitter Fyr og Flamme, tror jeg. Lige præcis. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Hvis du vil se mere Konfi Live, så hop ind på DRTV. Linket er lige under videoen. Anda. Noget bagpapir skal vaske hen af noget koldt vand, så det er nemt at rette på dem. Sidste gang jeg havde kokostoppe, der blev de lidt for store. Så det var næsten et helt måltid, man spiste. Så det håber jeg ikke, at det sker igen. Det er i hvert fald nemmere end sidste gang, jeg gjorde det. Lidt nemmere at forme det, når man har lidt vand på fingrene. Så skal den vel bare ind i ovnen. Jeg er meget tilfreds. Ej, men det kunne ikke blive mere perfekt. 59. Nu har jeg lavet over 50 kokostoppe, og så mangler jeg egentlig bare at dyppe dem i chokolade. Så er jeg færdig. Åh, de dufter. Ja, det er jo noget, jeg selv laver, så jeg håber, at folk de kan lide det. Under koncerten, så tænker jeg, at det er det fedeste, det har, og jeg glemmer sådan alt, hvad der sådan sker rundt omkring. Koncerten var så fed, og de havde så meget energi, så det var mega fedt. Vi stiller os i kø, så du kan sige hej til dem. Okay. Du skal også aflevere den der. Hvad nu, hvis de ikke læser det, eller hvis de ikke synes om det? Lige nu er jeg virkelig spændt. Det er første gang, jeg møder dem face to face. Jeg har det her til jer. Ej. Imens jeg giver invitationen, så er jeg lidt bange for at se deres ansigtsudtryk. Og så vil jeg gerne spørge, om I vil skrive på mit cover. Ja, selvfølgelig. Det vil være dejligt. Og må jeg også få taget et billede med jer? Ja, selvfølgelig. Ja, for du skal se lidt cool ud. Nå, ja, cool. Vi læser brevet senere. Ja, det er vigtigt. Ja, okay. Så håber vi på, at de læser brevet.